Hold nu fast, mand. Hvor er det bare en vild, vild karrierevej, jeg har fået mig her. Jeg er jo sådan set gået fra at være udsat til iværksætter. Og samtidig rent personligt er jeg gået fra at være invalid til individ. Det er det vildeste, vildeste. Og ved du hvad? De der små babystep, jeg i virkeligheden har bygget det helt op med, det er jo også nogle, du kan tage. Fordi jeg havde engang på et tidspunkt sådan, at jeg tænkte, at jeg ikke duede til noget som helst. Og jeg kunne slet ikke se min værdi i tingene. Og jeg skammede mig over, hvem jeg var. Jeg skammede mig over den opvækst, som jeg egentlig kom fra. Og nu, så er alt det her jo blevet til min karrierevej. Og det er det ved, at jeg har givet det fokus, det jeg egentlig gerne vil opnå. Og det der med at sætte fokus i perspektivet af, hvis man for eksempel er fysisk svækket, jamen det er jo noget, jeg nu giver redskaber til andre omkring. Så jeg startede med at få bygget min karriere op stille og roligt ved, at jeg kom på universitetet. Og allerede jo i det var jeg mønsterbryder, fordi min familie ikke er akademiker. Og bare det der med, du ved, at begå sig i den verden, var godt nok virkelig et kvantespring af den grad. Og derefter, jamen så begyndte jeg sådan at få lidt mere øje på mine kompetencer, og jeg blev faktisk også selv en, der afholdt kompetenceafklaringskurser til de studerende for eksempel. Og jeg begynder sådan at stykke lidt mere sammen på mit CV, og kan egentlig godt se, at alle de der mystiske veje, jeg har gået, det er jo egentlig noget, som kan give kompetencer på længere sigt. Og nu, jamen der er det lige præcis den der tanke om, hvordan man bygger sin karrierevej op på en lidt anderledes måde, som jeg også blandt andet er ude at holde fordom omkring. Det er ret vildt. Det er ret vildt, at jeg har fået lov til at få alle de her muligheder, og samtidig også, at jeg nu er begyndt efterhånden at få det struktureret lidt, så jeg har redskaber i forskellige emner. Så ja, min vej igennem min uddannelse på universitetet og senere hen som karrierevejleder osv. har jo så ført til, at jeg nu er blevet selvstændig, og jeg er foredragsholder og forfatter. Og ja, samtidig er jeg også fysisk svækket, så i over 20 år har jeg så haft hjælper og ansat. Men det gør også igen det giver en unik mulighed for, at jeg så også kan bruge det. For jeg forstår det jo meget nemmere, sådan at ude som foredragsholder ved virksomheder, at de også har nogle behov som virksomhed, de ligesom skal have til at gå op. Det handler ikke kun om medarbejdernes behov. Så det der med at kunne se det fra begge vinkler, det er faktisk også en fordel. Så ja, lige pludselig alle de ting, som jeg troede førhen var en udfordring for mig og gjorde mig til et mindre værdifuldt menneske i virkeligheden, det er lige præcis det, jeg finder mine største styrker i nu. Og det er lige præcis det, jeg rigtig gerne vil hjælpe dig til, og det er derfor, at jeg laver de her ting, jeg gør. Og jeg er så super glad for, at du følger med, og håber, du får en masse motivation og inspiration ud af det.